Hej og velkommen til elektroniktest. Så er det blevet til at kigge på et andet produkt fra Logitech, som er en smart radio fra deres UE-serie. Det er en lille internetradio med mulighed for at køre trådløst over til den, og som jeg lige forstår det, skulle den kunne køre Spotify og de her ting også, og Napster og sådan nogle ting. Det bliver egentlig ret spændende at prøve at rode lidt med. Den skal også kunne logge sammen med din iPhone og iDevices. Lad os prøve at få den åbne. Heroppe der ligger der en setup guide, så når man kan få sat den op, så den kører rigtigt med alle de her ting her. Den vejer faktisk ret meget, vil jeg sige. Jeg kan lige kaste til side her. Jeg kan lige zoome lidt ind, den er ikke så stor jo. Den har sådan en blank sort overflade, så det er nok noget, der hurtigt bliver med fedtede fingre. Godt nok meget beskyttelse på den, vil jeg sige. Men det er kun godt, når den er pænt, når man får den. Det er spændende at se, hvor skrøbelig den er, når den først kommer i gang, når den bliver brugt. Den tændte faktisk bare, at jeg begyndte at dreje på det hjul der, så der er jo indbygget batteri i. Det er også en ret fed ting. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid det holder endnu, men det kommer til at stå i review, fordi det undersøger jeg. Skal vi lige se, der sidder også en sidste mærke ind over skærmen. Så kommer nok til at se lidt dumt ud. Der er virkelig noget gods i den. Den er faktisk meget tung i forhold til, hvad jeg har regnet med. Men lad os lige starte med at tage et kig på, hvad den har af muligheder udenpå her. Hvis vi starter med at kigge på fronten her, så er der knapper 1, 2, 3 herude. Og 4, 5, 6 herude i den anden side. Og så er der skift nummer, pause og play og on og off. Og så er der lydstyrke her. Og så er der en home-knap og en tilbage-knap. Og en, det må næsten være noget væk-ur, der er heri. Og så en plus-knap. Vi vil se, nu i siden, der har vi et hovedtelefonstik herude. Og er der mere? Ja, og her bag i, der har vi et Ethernet indgang og en lyd ind. Så den altså også kan afspille lyd fra andre ting igennem et mini jackstik. Og så er der også til en netadapter, altså en strømforsyning, så den kan lade op. Garanteret også stå og spille direkte fra den. Så er der de store scrollhjul her. Jeg ved ikke, om der er dansk her i. Det er der ikke. Jo, den var der. Der. Det virker egentlig til at køre ganske fint alt det her. Vi ser, om vi kan folde det her uden at ødelægge det fuldstændig sådan her. Men altså, det bliver da spændende at prøve at lege lidt med den og se, hvordan den spiller og sådan nogle ting. Det bliver spændende at se, hvor nem den er at have med at gøre også. Og de ting her, så jeg vil rode lidt videre med den, og så synes jeg, at I skal følge med, når vi tester den videre. Jeg laver en video mere, hvor vi kigger lidt videre på menuerne og sådan noget, når jeg nu lige har fundet ud af, hvordan jeg sætter den op og de ting her. Så følg med, og husk at subscribe.